Team Danmark har i år 25 års jubilæum. Det er blandt andet blevet markeret med hjemmesiden guldtildanmark.dk. I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Og Brian Nielsen, han har kun et håb, det er at få ramt. Det helt særlige ved hjemmesiden er, at den i høj grad er kødproduceret. Jamen, det er sgu godt arbejde. Og idémanden, kvinden, er også køkkenser. Det kan godt være, det er mig, der er idémand eller idékvinde til det, men den ære vil jeg nok tage helt alene, fordi jeg synes, det hold, der har været bag, har været utrolig stærkt. Og det er kun takket være en Mads Sejerø og en Rina Ditlevsen og Jørgen Petersen, at det her magasin overhovedet er kommet op at stå. Gennem 25 år har vi kæmpet for guld til Danmark. Vi har lavet mere end 44.000 test. Alle sammen med det formål at optimere vores atleter til at yde det maksimale. Den officielle 25-årsdag er den 19. december. Den dag, hvor lovgivningen blev stemt hjem for 25 år siden. Men ingenting var penge, men det var lige så meget det at kunne skabe de rigtige rammer, så man kan kombinere eliteidræt og uddannelse, og at man kan få træning de rigtige steder på det rigtige tidspunkt, at man får skadesbehandling og alt det der. Og det var og har været en stor styrke ved Team Danmark, og det 25 år, at man kan begge dele, det ikke enten eller. Jamen, hele magasinet det er blevet til her i Køge. Ideen startede sådan set også her i Køge, men hele produktionsfasen af den, af videosiden, den er foregået hernede i Køge, inde i Jørgen Petersens lille videoredigeringssuite her. Og hvorfor har vi så gjort det i Team Danmark? Altså, hvorfor har vi hele tiden brugt penge i en tid, når vi nu skal til at spare? Hvorfor har vi brugt penge på sådan et magasin som det her? Det har vi, fordi at vi synes, det er vigtigt, at et jubilæum bliver gjort folkeligt og noget, vi kan dele med alle. Og derfor er det her magasin lige præcis det helt rigtige. Det er jo selvfølgelig en forfærdelig, dårlig, dum, ærgerlig situation at stå i, men vi har prøvet at starte der, hvor Team Danmark begyndte i 85 med historien, og føre jubilæet op til, hvad er det, der er de vigtige, de interessante medier i dag. Og det er der så kommet det her produkt ud af, som nu hedder Guld til Danmark. For os har det været en fantastisk, unik mulighed for at skrive dansk sportshistorie. At få lov til at se tilbage i de sidste 25 år og se på, hvilke danske atleter, der har leveret de gyldne øjeblikke, som har givet os alle sammen gåsehud på armene. Op med den! Der kommer den. Der har vi billedvinder! Når jeg tænker tilbage, så er kammeratskab, der går op i en højere enhed. Og det er også det, et eller andet sted sport er til for. Tillykke Danmark! Europamester 1992. Der var så mange, der døde med skavanker, som var trætte, som havde faktisk skader, man ikke bør spille med. Vi har lavet i alt 114 interviews, kun på videosiden. Det har resulteret i alt 58 videohistorier inde i det her magasin. Alle de historier, alle videohistorierne, de bliver også vist på TV2 i løbet af hele efteråret i deres flade, der hedder Sport på Toren lørdag eftermiddag. Vi er også meget stolte over, at Team Danmark, kan man sige, har 11-1200 idrætsfører, man har på en eller anden måde har kontakt med og tager sig af eller er involveret i. Og det er også en stor ting, at 96% af dem har fået en uddannelse, er ved at tage en uddannelse eller har et job. I betragtning af, at man måske mange gange tror, at eliteidræt, de laver ikke andet, men faktisk er det sådan, at 96% har noget andet. Det var altså hele stedet i mit liv, også det var helt. Det er et meget interaktivt magasin. Du kan klikke dig rundt omkring, finde nogle flere informationer, høre, hvad det er, Peter Gades yndlingsmusik er, hvad bruger han, når han skal lade op til de store kampe. Så det er et kæmpe oplevelsesunivers, hvor du får én på opleveren. Annie Andersen, karrierens helt store triumf. Nej, det er det ikke.